Hej og velkommen til Syg Sted. Ja, I dag skal vi snakke det bliver om nu. sindssyge sygdomme. Igen. For eksempel, Igen. for eksempel mikrofili. Det er fandme vommelt. Ja. Så nu hvor de bare dræber nogle mennesker, og så bare Kniber den. de parer sig med dem. Selvom de ikke parer sig, fordi de formerer sig ikke. Nej. Og så dendrofili. Det er fandme ulækkert. Det var så ulækkert, mand. Til dem skvatnæser og hængerøve og socialdemokrater, der ikke ved, hvad fanden det er. Så ved det nu. Der er, når man tænder på træer. Alt. Ligesom det her. Ja. Kraft lavet af træ. Man tager sin tissemand og hammer den imod et stykke træ. Det gør ondt. Ja, Men det jeg må har være et alt. prøvet det her i går. Men ved du, hvad der er mere ulækkert? Nej. Det er toiletpapir her, dem der ikke sad fast, når jeg er ved at skide. Det var fordi, der røg så meget lort ud af munden på mig, jeg var ved at skide. Altså, toiletpapir er simpelthen fast. Du lider af lortifili. Nu er det fordi, det skulle være så synd, at det halve skulle være nok. Skål!